Hej, jeg hedder Louise, og jeg er forfatter til den her helt fantastiske bog, som er udkommet i marts. Vi har her i PEI-gruppen brugt et halvt år på at researche, skrive, korrektur, læse, redigere, opsætte, tegne og trykke en bog, som er udkommet i starten af marts. Og jeg skal være fuldstændig ærlig og indrømme, at udgivelsesdato i corona-uge nummer 1 langt fra har været optimal, og det er fair nok, der er alt muligt andet, der fylder ude i medierne nu. Men det betyder også, at det har været meget svært at bryde igennem med den her besked om, hallo, her er en ny fantastisk bog, som kan være med til at forberede jer på fremtiden. Der er mange af jer, der lige pt. Arbejder hjemme med eller uden børn, og måske afvikler feriedage, afspacering, og måske endda også er hjemsendt. Og der er opfordringen i hvert fald til, at vi i disse tider også klæder os på mentalt til den fremtid, der venter forud, og der kan en ny bog omkring forbrugeradfærd, livsfaser og segmenteringsmodeller være det, der kan være med til at sætte et skub, sætte gang i planer til efter krisetiden. Jeg vil lige tillade mig at dele en kort introduktion til bogen med jer. Jeg har i et billede af bogen, som den ser ud, og som I kan se, så har vi gjort lidt ekstra ud af den grafiske facilitering af den her bog. Vi har lavet samarbejde med Frank Høt, der er grafisk facilitator, og han har tegnet alle 17 livsfaser, så den er nem og sjov og hurtig at læse. Og når jeg siger nem og sjov og hurtig, så er der nogen af jer, der tænker, at gud jøsses, den er på 600 sider, men så slemt er det heller ikke, fordi den er inddelt i tre dele, og den består af en masse små faktabokse, bidder, beskrivelser, eksterne bidrag, debatindlæg, refleksioner, citater, og derfor er den forholdsvis let læsning. Det er helt klart ikke en kandidatafhandling. Det er noget, som alle kan gå til. Vi er så heldige, at livsstilsekspert nummer 1 i Danmark, Anne Glad Wagner, har tilbudt at skrive forordet. Hun har brugt modellen helt tilbage fra 2007, hvor vi lancerede den første gang, og beskriver egentlig modellen som en indsigtsgenerator, som har været i stand til at hjælpe hende med at skabe mere relevant kommunikation, produktudvikling og i det hele taget forståelse af målgrupper. Bogen består som nævnt af tre forskellige dele. En indledning, som beskriver de grundlæggende tanker omkring livsfasemodellen, som beskriver vores demografiske virkelighed her i 2020, hvor den første bog var fra 2007, så er der jo alt andet lige sket noget siden. Alder, begrænsningen og mulighederne i at bruge alder som segmenteringsvariabel, en gennemgang af de 17 livsfaser lige ganske hurtigt, og så en beskrivelse af, hvordan vi arbejder med de 17 livsfaser ud fra et udviklingsperspektiv og et forbrugsperspektiv. Del 2 er så en gennemgang af samtlige 17 livsfaser, netop ud fra et udviklings- og forbrugsperspektiv, med masser af fakta, tal, fortællinger, citater, refleksioner og konkrete forbrugstal. Del 3 er en række eksterne bidrag, hvor vi kommer omkring alt lige fra plagekraft til flyttevaner og udløsning af forbrug i forbindelse med, at man flytter livets faser i tv-stuerne, den digitale købsrejse, kirkens rolle i et moderne, lettere ateistisk liv, hvor kirken ofte også er symboler på livsfaseskift. Og så ikke mindst den første, der bliver nævnt dernede, en artikel skrevet af Mindshare i København, som for mange, mange år siden valgte at tage modellen til sig, og i 2017 valgte at implementere den globalt i GUM. De har netop, fordi det var en global lancering, valgt at omdøbe dem til milestones, men hele begrebsapparatet og forståelsen af de 17 livsfaser er de samme og er taget fra den oprindelige bog i 2007. Og så har de valgt at arbejde med dem til mediekommunikation, målgruppebeskrivelser, kan bevise i sammenligning med andre segmenteringsmodeller, at denne livsfasemodel er langt bedre til at forudsige forbrugsændringer og få lavet kommunikation, der er vedrørende og relevant gennem hele livet. En af de mest grundlæggende elementer i bogen er en lidt kritisk holdning til alder som segmenteringsvariabel. Og der er et par ting, I lige skal notere jer. For det første, at jeres alder består af fire forskellige typer alder. Der er den kronologiske alder, som er den alder, I har jævnfør jeres dåbsattest. Så er der den fysiologiske alder, som er den alder, jeres krop har, og der kan jo være stor både positiv og negativ forskel på den kronologiske og den fysiologiske alder. Så er der den psykologiske alder, det er så gammel, som I føler jer indvendig, og igen, der kan være ret stor difference mellem den psykologiske og den kronologiske alder. Det lærer mig, at langt de fleste kvinder hver dag vågner op og ser sig selv i spejlet og får et chok, fordi de føler sig indeni, som om de er 24, men udvendig 46. Så er der den sociale alder, som er den alder, man har jævnfør ens omgangskreds, hvis man nu primært omgås yngre eller ældre dele af befolkningen, så påvirker det ens adfærd.
Og bare lige for at understrege det her med alder, så har jeg lige valgt at inddrage her, det er selvfølgelig beskrevet lidt bedre i bogen, Emil Ratzelband, som valgte at gå rettens vej og forsøge at få ændret sin alder, fordi hans kronologiske alder er 69, men han har lægens udtalelse om, at hans fysiologiske alder er 49. Det giver sig til udtryk på forskellige måder, blandt andet så føler at han, at han bliver diskrimineret på Tinder, for når han opretter profiler med sin kronologiske alder, så får han ingen henvendelser. Når han opretter en profil med en alder, der er 20 år yngre, så får han masser af henvendelser. Han gik hele rettens vej for at få lov til at ændre sin alder, og fik ikke ret til at ændre den, fordi velfærdssamfundet er bygget op på nogle grundprincipper omkring vores kronologiske alder. Men det er et godt eksempel på, at hans adfærd ligger i 40'erne, selvom han selv er i 60'erne. De 17 livsfaser vil jeg bare lige kort introducere for jer, og udgangspunktet er, at de klassiske kvantitative segmenteringsmodeller baseret på køn og alder ikke giver den referenceramme, man skal bruge, og man har behov for en mere kvalitativ og intuitiv model. Og det er her, hvor hårene strider på alle, der arbejder med segmentering og er databaseret, fordi langt de fleste datamaterialer, om det er Index Danmark, om det er forbrugstal, om det er tv-seningstal, om det er medietal, om det er sociale, alt er baseret på alder. Og det er der, hvor den her lidt kvalitative model går ind og påvirker grundtanken omkring, hvordan man arbejder med segmenteringsmodeller. Og de to verdener skal jo selvfølgelig mødes på et eller andet tidspunkt. Langt de fleste vil have data baseret på køn og alder, men vil arbejde med en mere livsfase-baseret segmenteringsmodel, og så skal man have dem til at mødes. Og det udgangspunktet er, at livsfaser, ikke mindst overgangen fra en livsfase til en anden, påvirker forbrugeradfærden, og derfor er modellens grundlæggende idé, at produkter og kommunikation med fordel kan tage udgangspunkt i forbrugernes livsfaser og skiftene imellem dem. Der er et kæmpestort forbrug, der er differentieret mellem livsfaserne, altså man har et andet forbrug, når man er single og i identitetsfasen, end når man er i parforhold, og den skifter igen, når man flytter sammen, når man får små børn. Og de der skift, der finder sted, er ret interessante i sig selv, og så er livsfaseforbruget også interessant, så I skal lægge mærke til begge dele, både livsfaserne og skiftene. Her har I alle 17 livsfaser. Jeg kommer ikke til den her korte introduktionsvideo og gennemgå dem alle sammen, men her er de præsenteret både ud fra, hvad hedder livsfasen, og hvad er det for nogle grundlæggende motivationsfaktorer, der ligger for forbrug af tid og penge, og de skift, der egentlig finder sted. Her har I fra før fødsel og så op til den fase, der hedder identitet. Det er jo en af de livsfaser, som har strukket sig længst, altså varer længst tid, og hvor der bliver brugt ret store summer på selvudvikling, på at se godt ud, gå i byen, indrette sig på sit nye liv og få skabt den her selvindsigt og dannelse, som der står. Det her det er de første 8 livsfaser, og her har I så op til 17. Der kommer etableringen ind, man flytter sammen, familie med børn, og så kører den hele vejen igennem ind til den, der hedder selvrealisering, hvor børnene flytter hjemmefra igen, og man tænker, yes, nu er der tid til mig, og køleskabet er trods alt fyldt. Der har ikke været en teenager, der er tømt, der er ikke en teenager, der står under bruseren hele tiden. Fokus på udvikling og selvrealisering igen. Og så har I 4 seniorfaser, indtil vi kastede os over den her livsfase-tankegang i 2007. Så talte man om, at alle over 60, de var seniorer, det var en kæmpe stor målgruppe, og de var alle sammen ens. Og hvis der er noget, der sker gennem livet, det er, at vi faktisk bliver mere og mere forskellige, fordi vi har forskellige livsforløb. Derudover har vi noget grundlæggende omkring fysik og mental formåen, som går ind og påvirker, hvordan man passerer igennem de her 4 forskellige livsfaser. En ny senior vil være rejsende, aktiv, prøve nye ting, rejse hele verden rundt. En rutine senior begynder at repetere det bedste i tilværelsen. Hjemmegående, så er man blevet ramt af en rollator, afhængig, så er man råd på plejehjem. Og det siger sig selv, at der er mindre og mindre forbrug. Livsfasetankegangen er i dag for de fleste en af de mest logiske og naturlige værktøjer til forståelsen af, hvordan livet, forbrug og behov ændrer sig. Og for mange har det været en aha-oplevelse, og det skriger til himlen nærmest, at selvfølgelig er livsfasemodeller noget af det mest intuitive og simple, og det er både nemt at arbejde med, og det er nemt at kommunikere til andre. Der hvor problemstillingerne så opstår, det er, når datamateriale ikke matcher op mod livsfaser. Det har Mindshare så fundet en løsning på. Men som med alle segmenteringsmodeller, så skal de 17 livsfaser kun ses som inspiration, og det er ikke nødvendigt at arbejde med alle livsfaser. Man må ligesom fokusere ind der, hvor man har sin største målgruppe, og så er livsfaserne heller ikke relevant for alle, fordi vi jo skifter familiekonstellationer, vi har flere singler, flere skilsmisser, alternative familietyper, og derfor er den her meget klassiske livsfasemodel
den bliver jo presset i kanterne lidt, fordi der vil være mange, som ikke nødvendigvis passer ind i en klassisk livsfasemodel. Det er dog dokumenteret både hos Mindshare og i bogen, at når vi kigger på de helt klassiske livsfaseforløb med, hvor mange der tager uddannelse, hvilken alder vi tager uddannelse i, hvornår vi danner par, hvornår vi bliver gift, hvornår vi får børn, hvornår vi bliver skilt, og hvornår vi går på pension, så er der langt størstedelen af os, der passerer gennem et nogenlunde ens forløb. Der kan selvfølgelig laves en yderligere opdeling eller opsplitning af alle livsfaserne i to versioner, henholdsvis par og single, og det har vi forsøgt i bogen så vidt muligt at inddrage både par og single data på forbrug. Og derfor så skal alt fra identitetsfasen, som er der, hvor man flytter hjemmefra, og frem efter jo så forstås ud fra den forudsætning, at der findes flere versioner af de her livsfaser, alt efter om man er par eller man er single. Så er der også den lille twist, at man kan jo være par, så kan man være single, og så kan man være par igen, og dermed gennemløbe flere livsfaseskift end de fleste. Altså at man tager et forløb gennem livsfaserne op til familie med børn, bliver skilt og ryger ned igen og prøver forfra og starter identitetsfasen. Og det er det egentlig et godt eksempel på det, ikke, at man kører hele vejen igennem de klassiske livsfaser, bliver skilt og starter forfra. Så det er også en mulighed, at man kan tage sådan flere gennemløb igennem livsfasemodellen. Så kompleksiteten i det moderne samfund er helt klart steget, og der er i dag rigtig mange måder at leve livets faser på. Rent dokumentarisk, hvad man siger, baseret på data, viser det så bare stadigvæk, at langt størstedelen af os passerer igennem sådan forholdsvis klassiske livsfaser. Så man står her, at den øgede kompleksitet kan en livsfasemodel på ingen måde opfanges uden at miste rollen som en forståelsesmodel, og derfor så skal man være klar over, at kompleksiteten er implicit, og at man er nødt til selv at arbejde med variationen. Nu har jeg arbejdet med livsfasemodeller i rigtig mange år. Den første bog udkom i 2007. Der var jeg for daværende lige kommet tilbage fra barsel med det første barn, og var faktisk på vej på barsel med det andet barn. Så de der første livsfaser med små børn er jeg udmærket bekendt med. Men jeg lavede lige den ultimative syretest på mig selv her, da bogen blev udgivet. Og det her, det er billeder hjemmefra. Og privaten, hvor til venstre, der har min søn og min datter forsøgt at lægge deres tasker op på bordet, som aftalt er, når man kommer hjem fra skole og træning. Til højre, der har I den absolut mest hatte skuffe hjemme hos os i køkkenet, som er den skuffe, som jeg også hører andre sige, det er den største fornøjelse, når børnene er røget på efterskole eller videre, at man simpelthen tager alt det her indhold og enten smider ud eller afleverer nede til genbrug. To andre gode eksempler til venstre. Min søns skrivebord, en god kombination af fritidsaktiviteter, privatliv og alt muligt andet, og så en computer. Og så har jeg til højre absolut toppen af lavmål, en typisk teenage-adfærd, hvor det at skifte en toiletrulle virker som en yderst kompleks og uoverskuelig opgave. Så I har selvfølgelig gættet rigtigt, at jeg befinder mig nu i familie med teens, med alt hvad det indebærer. Jeg føler mig som det mest af alt som taxachauffør, indkøbsdirektør og oprydnings- og rengøringsdame. Og den der løsrivelsesproces, som også følger som en del af det, er også interessant at arbejde med, både i et livsfaseperspektiv og selvfølgelig også personligt. Og så ligger der faktisk ret stærk dokumentation for, at en af de livsfaser, hvor der bruges rigtig mange penge, blandt andet i den her familie med teens. Der er et par andre relevante perspektiver på tværs af livsfaser, som jeg godt lige vil have lov til kort at præsentere for jer. Og jeg kommer ikke til at gennemgå alle 17. Der er simpelthen for meget content til, at det kan præsenteres på den her måde. Men en af de ting, der går på tværs af livsfaser, er måling af livskvalitet. Vi har baseret noget af det materiale på flere forskellige kilder. En af dem er Bolius, som måler livskvalitet baseret på tre forskellige vilkår. Ydre vilkår, levevilkår, relationer og indre psykologi, og eftersom Bolius arbejder med boligforhold, så er det klart, at den indgår, men der er også andre ting, der indgår. Når de samler op og vurderer på livskvalitet gennem livet, så ser kurven sådan her ud, og til min store fortrydelse bruger de jo netop alder som en segmenteringsvariabel, og det vil jeg også se flere gange i bogen, at vi har kun data baseret på alder, og så skal man så selv slå de hjerneceller til, der siger godt, vi tænker nu i et livsfaseperspektiv. Men her har I oplevet livskvalitet fordelt på alder, og som I kan se, så mens man er ung og frejdig og uden forpligtelser og realkreditlån og alt muligt andet, så har man høj livskvalitet, og så går det ned ad bakke jævnt gennem 30'erne og 40'erne, og først i slut 50'erne, start 60'erne, stiger livskvaliteten, og så topper den, når man er omkring 70.
Og den her kurve, den må I godt lige huske på, fordi den er også relevant i en anden sammenhæng. En anden undersøgelse, hvor man har interviewet 1 million briter og spurgt dem, hvornår de har haft det værst og bedst i deres liv, den har givet samme konklusion, at det går ned ad bakke, når man bliver voksen, men det bliver bedre, når man fylder 51, og at man er mest lykkelig, når man er 16 og når man er 70. Egentlig fra det udgangspunkt, at netop som ung teenager og som 70-årig har man mindst forpligtelser, man har ikke en kalender, der er fyldt med møder, man har ikke en mailbox, der er ved at kaste op ud over en, og man har ikke 10.000 kopier, man skal leve op til samtidig med et familieliv, der er presset. Derudover så har vi noget omkring økonomi gennem livet, og her har I nøjagtigt det samme kurveforløb, og derfor skulle man udebart tro, at de er korreleret, men det er to forskellige undersøgelser, der viser det samme. Det her, det er positiv og negativ likviditet gennem livet. Den stiplede linje er der 0 kroner på kontoen, når stregen er, eller kurven er over den stiplede linje, så er der positive penge på kontoen, når den er under, så er der gæld. Og det siger sig selv, Villa Volvo Rose udtryk for et kæmpestort finansielt pres, men det betyder også, at man fra 60 og op efter faktisk har en kæmpestor formue, som man gerne vil bruge, men også tid og der er både tid og penge til at bruge masser gennem sit liv. Her har I sådan lidt en opsummering på en af udfordringerne, som vi alle sammen er udstyret med gennem livet. Det er en Wolf Morgenthaler-tegning, som viser, at vi kæmper en brav kamp for at få styr på økonomien, karriere, bolig, forsikring og pensionsopsparinger. Når vi så endelig har det på plads, så skal vi til at have børn, men så er vi blevet for gamle. Og det beskriver egentlig meget godt, hvorfor der er så mange, der er så tidspresset i 30'erne og 40'erne. Og det er så en af forklaringerne på stigende nethandel, øget forbrug af abonnementsløsninger, convenience-produkter. At det er i 30'erne og 40'erne, vi er mest tidspresset, fordi man skal have hele den her kabale til. Forbrug gennem livet vil jeg lige slutte af med på en enkelt kommentar, baseret på nogle af de tal, vi har fået adgang til via Mindshare. En lidt kompleks graf her, men for at få den lidt tykket igennem, så er der de grønne barer, det er husstandens rådighedsbeløb, og som I kan se, så er det højt, inden man ryger identitet og ryger på SU, og så stiger den gennem livet, og der er størst disponibel indkomst og rådighedsbeløb i familie med teens, og så har I forskellige produktkategorier henover, for eksempel møbler, som får et kæmpe boost, når børnene bliver teenager, tøj, forsikringer og ferie gennem livet, og det er blandt andet sådan nogle modeller her, der er med til at bevise, at livsfasemodellen er mere relevant. Det er også muligt at trække data helt ned på, hvor mange pakker skiveskåret pålæg og rugbrød, man køber. Det er klart, det er mere relevant i de livsfaser, hvor man har børn, der går i skole. Og sådan kan man dokumentere hele vejen igennem, at den fungerer. Flytning gennem livet, der vil jeg bare lige vise jer sådan en model her, at vi flytter 6 gange gennem livet af forskellige årsager, og dermed følger en masse forbrug både til flytteforretninger og den nye bolig, men også alt form for indretning. Og her er, hvad det er for nogle ting, vi blandt andet går ud og køber, når vi flytter bolig som børnefamilie. Der er også en lang forklaring på, hvorfor vi flytter bolig, og det er jo blandt andet, fordi der kommer børn til, at vi har brug for mere plads, og omvendt børnene flytter hjemmefra, og man har brug for mindre plads. Plagekraft, gennemgang af børnenes plagekraft, når de er henholdsvis børn, tween og teen, hvilke kategorier børnene har størst plagekraft indenfor. TV gennem livet baseret på DR Medieforskning, hvor de også arbejder med en livsfasemodel, godt nok med lidt andre betegnelser, men stadigvæk en livsfasemodel. Og sådan er der hele vejen igennem bogen masser af indsigter, både generelt på tværs af livet, men også specifikt på de enkelte livsfaser. Og hvis I vil vide mere om livsfaser, så er der mulighed for at gå ind på det site, der hedder livsfaser.dk. Der er både oppe i toppen heroppe, den der hedder livsfasernes grundtanke. Det er noget af del 1, som ligesom forklarer, hvad modellen egentlig går ud på, og hvad det er, der er grundtanken for modellen. Der er også det her med alder, der bliver gennemgået. Så er der diverse, den der hedder nyheder, det er små artikler, som vi finder spændende og relevante i et livsfaseperspektiv, hvor vi vælger nogle forskellige nye rapporter og analyser ud, blandt andet de her, der lige er lagt op for nylig, identitetskrise, der rammer de unge forbrugere, at ingen kvaler mor og far betaler omkring det at flytte hjemmefra, en helt spritny analyse, der viser, at konfirmationsfesten er blevet meget dyr. Så er der her på den her knap, der hedder test dig selv, der bliver I redirectet over til Mindshares hjemmeside, som simpelthen på deres site har lavet en test. Altså mange af jer kan selv regne ud, hvor I ligger henne. Men de har lavet en test, hvor de stiller jer en række spørgsmål, og så får I at vide, hvilken livsfase I befinder jer i.
Bogen kan både købes her som en fysisk bog på lige knap 600 sider, så det ikke egentlig skal læse i sengen overhovedet, så får I en bule i panden, hvis I taber den. Den kan også købes digitalt, så man har adgang til det hele via det her site, hvor man logger ind. Og derudover vil jeg bare opfordre til, at I får kigget på sitet. Der er noget af en Glads forord, der er en gennemgang af de 17 livsfaser lige ganske kort. Der er et par udtalelser af nogen, der har læst den og taget den til sig. Og ellers så kan bogen selvfølgelig købes, og det kan den via link her på livsfaser.dk. Den kan købes på trendstore.dk, og så kan den købes både som fysisk bog og online. Jeg håber, at vi bidrager med øget indsigt og forståelse af livet igennem livets faser. Forståelse af, at vores forbrug af tid og penge ændrer sig netop som konsekvens af livsfaseskift. Og så vil jeg sige tak for i dag, og god læselyst.